Jeg hedder Henrik René Jørgensen. Og jeg hedder Emil Møllerup Hansen. Og vi har læst produktionsteknolog på KEA. Vi har udviklet en indsats til den skraldespand, som er kendt som Københavnerkurven, som er sat op her i Københavns Kommune. Og den har vi udviklet af genanvendelig plastik fra cigaretskåret. Ideen den kom faktisk ved, at mig og Emil, vi gik ud i København og så, at der lå rigtig mange cigaretskåret rundt omkring på jorden. Og vi tænkte, hvorfor bliver det her ikke ligesom genanvendt til et eller andet? Og kan det genanvendes til noget? Og så da vi kom til selve praktikken, jamen, så blev vi spurgt, om vi ikke ville gå i værksætterpraktik med den her idé. Mange af de værktøjer og kendskaber, vi har fået fra uddannelsen i form af materialforståelse og de forskellige fremstillingsprocesser, har ligesom gjort, at vi har kunne udvikle på det her og faktisk se, om det var noget, der kunne gøre sig muligt. Først og fremmest så har vi jo lært en masse ting omkring fremstillingsprocessen. Og det, der var mest essentielt i vores tilfælde, det var at finde de rigtige fremstillingsprocesser til at bearbejde det materiale, vi har med at gøre. Derudover så har uddannelsen givet os rigtig mange andre redskaber og metoder til at kunne ligesom støtte op omkring noget teori omkring materialet og hvordan vi ligesom skal få udarbejdet det. I og med, at der er de her værksteder nede på KEA her, så kan man faktisk nå rigtig langt med de idéer, man går her. Mange af de redskaber, der var, har vi benyttet sådan noget som deres trækmaskine til ligesom at lave træk og styrketest af materialet. Og vi har brugt den her extruder, som KEA har lavet selv nede på skolen. KEA Ignite er en gruppe af dem, som går i praktik, iværksætterpraktikken. Og inde i det forum, der er du så til en coach, som ligesom tvinger dig til at få pitchet ugenligt din idé og hvor langt du er nået. Så alle andre Ignite-medlemmer ligesom kan komme ind og høre, hvordan og hvorledes det går. Og de kan så komme med nogle idéer til, hvordan man ligesom kan retningsbestemme sin idé. For os og vores virksomhed Rebot, der har vi faktisk fået kontaktinformationer på nogle mennesker, som den dag i dag sidder i vores advisory board. Det er blandt andet nogle designere og nogle forskere og nogle miljøpolitikere inden for dansk industri, som vi blev sat i kontakt med igennem KEA Ignite. Da jeg startede på produktionsteknologiuddannelsen, der gik jeg med en lille opfinder i maven. Så produktudvikling, den havde en stor betydning. Så går du ligesom mig, men opfinder i maven, så det er den uddannelse, jeg finder, der er mest relevant for ligesom at få udfyldt den drøm. Du lærer rigtig mange redskaber, som du skal bruge under din udviklingsfase til din idé. Så lærer du også alt fra at udvikle din idé, til at komme frem til de rigtige koncepter, og så til at tegne det i et 3D-program. Så det klæder dig faktisk på til at kunne gøre alt under hele produktudviklingsfasen.